Jakob havde længe jagtet kærligheden de forkerte steder. Og Anna, ja, hun var også godt træt af at vente på den ene sten. Men hvor finder man så kærligheden? For Jakob ændrede det hele sig, da han oprettede sin profil på single.dk. Det gjorde det også for Anna, da Jakob skrev til hende. Og pludselig føltes alting bare helt rigtigt. For Jakob og Anna startede det på single.dk. Og nu er de kærester. Ligesom de tusindvis af andre par, der har fundet hinanden på single.dk. Er du også klar til kærligheden? Opret en gratis profil på single.dk nu. Eller hent appen til din smartphone.